Så skal der måles. Det passer jo ikke, det er mig. Goddag. Goddag. Jeg hedder Karsten. Er du min nye lærermester? Det må jeg jo være, ja. Jeg har virkelig set frem til den her dag. Hvad er det, du laver? Jamen, jeg er i gang med at måle den her. Det gider sgu ikke rigtig fungere. Den går ikke rigtig i vejret. Jeg er lige ude der. Det, ja, hvis du kan finde ud af den slags. Jamen, det er sgu nogle ene, altså. Den er også noget stort, den her. Det er jo sådan, den skal se ud. Ved du hvad? Jeg har fået den her. Det er for dyrt. Prøv lige at se den her. Så lille her. Smart. Hvad er gang med den? Lommecomputer. Lige præcis næsten. Den ligger den bare lige der. Prøv at se her. Så måler den lige præcis. Og det smarteste er, ved du hvad det er? Man kan ikke engang se, at man har med på arbejde. Lige det her i lommen. Super sejt. Ja. Det, Ved du hvad, jeg skal lige på toilettet. men virker den nu ordentligt? Jamen det gør den, men jeg skal virkelig på toilettet. Jeg smutter lige. Så skal der måles. Det er noget pis, det her. Det virker sgu ikke. Goddag. Er du min nye lærermester? Ja, det kan.